står vi her igen i det her fuldstændig mageløse rum. Gammel hangar. Fra første verdenskrig her ved Tønder. Og som jo har stået stort set uberørt hen i mange, mange år. Og som vi derfor skynder os at tage nogle billeder af i dag til vores film. Inden vi selv er med til at bygge det lidt om igen. Så det kommer til at se ud, som det så ud dengang for 100 år siden. Og det, der så er sket, som er sådan helt magisk i dag, det er, at det snede, da vi kom udenfor. Og det så fantastisk ud. Og det er jo de første billeder, vi laver til filmen. Så det er helt jomfrueligt, det hele nu. Når vi kommer tilbage igen, så er det for real. Så er det med skuespillerne og reelle flyvemaskiner også. Vi har bygget en flyvemaskine, en replika, i størrelsesforhold 1-1. Og der kommer muligvis også, hvis vi er heldige, en til rigtig flyvemaskine, der rent faktisk også kan flyve. Og så begynder det lige pludselig at blive sjovt, ikke?